Udelukkende kærlighed af Jens Baggesen. Lilje, plantet nær mit Nordens pol, som din krone hæver over mindre stjerner, der i uskylds have tindrer, slukkende hver elskovs roses sol. Ja, jeg føler dybt, hvor højt jeg stiller min gevinst på dig alene stilt, som så langt fra sydens flora skilt, mig vil være en flygtig vinding skiller. Bliver i dig min længsel aldrig stilt? Svigter du, hvor alt om et jeg spiller, sidste mellem hjertets himmelspiller, er mig tid og evighed forspildt.